musik. Ja. Og engelsk. Engelsk. Og selvfølgelig. Ja, dejlige piger. Søde piger. Fællesskab. Skitur. Og mad. Ja, vores linjetur var vildt fed på dansk linje. Bare i København, og vi dansede bare helt shoppet. Og sammen med andre. Altså, husk at nyde hinanden og dit værelse. Lære nye mennesker at kende. Motiveret til at lære mere. Man har rykket sig ekstremt meget på det faglige. Det går bare så stærkt med at blive rystet sammen og sådan. Nej, altså der er faglig fokus, men der er ikke karakter. Nej, det er sådan, okay, I skal have noget ud af de her fag, det er ikke fordi, at de skal gå op og få 12 eksamen. Jeg synes, at skiføjer var noget af det fedeste. Jeg føler også, at jeg har lært mig selv meget bedre at kende. Sådan, på en eller anden måde har jeg lært mig at være mig selv. Mega vant. Bare generelt så har man bare sådan lært meget mere om sig selv og hvem man er. Opvisningen, at man skulle lave den sammen, at det bare det bakkede meget sådan, altså skabte et stort fællesskab. Ja, ja. Det er sjovt at se, hvor meget sådan, man kan lære på så kort tid, selvom man ikke har været gymnast før. Altså den der med, at alle har den der lyst til gerne at ville hinanden. Jeg synes, man lærer bare, at man kan meget mere, end man egentlig selv sådan. Og så lærerne, det var dem, altså de gjorde rigtig meget ud af at fortælle hernede, at man skulle bare komme til dem, hvis der var noget, altså det var nogen, man kunne betro sig til, så man kunne være trygge ved nu, at man ikke lige havde sine forældre. Jeg tror også bare, det havde noget at gøre med det der med sådan ens bedste venner og ens naboer. Altså hvor har det bare givet meget sådan. Der er ikke nogen, som jeg ikke har, eller som jeg ikke kender, eller som jeg ikke ved, hvor kommer fra, eller hvad de sådan ligesom står for. Faktisk virkelig får lov til at være selv. Helt vildt. Altså, jeg synes, selvom jeg havde høje forventninger, så er det overgået mine forventninger alligevel.